Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det den 25. december, så ja, dagen efter juleaften. Og jeg er i stallen ude ved Pilgrim, sammen med Julie, som I efterhånden har set en hel del gange. Jeg er lige ved at muge Pilgrims boks, og Julie er i gang med muge. Og Julie er i gang med muge Jasmins boks. Så ja, jeg vil egentlig bare tage med på dagen i dag, så I kan se, hvad vi laver her, når vi er ude i stallen. Vi skal egentlig bare ud på sur, tror jeg, fordi vejret det er ikke lige verdens bedste. Og ja, jeg vil prøve at huske at få filmet sådan der, når vi er solgt op, og når vi rider og sådan noget, fordi det plejer ikke lige at være verdens bedste til det. Men ja, nu må vi se, om jeg kan finde ud af det, så håber I vil følge med. Boks blevet færdigmuget, og jeg skal over og tømme trillebøren, og så skal der laves frap. Fået blandet foder og wrap og mugebokse og så videre, og nu er vi bare ude på folden for at hente den. Ikke Julie? ja, der er dejlige mudder, så det er rigtig lækkert. Ad, hvor er der klar nu. Ad, synker man i? Ej. Det er ikke godt med for store sko. Sat Pilgrim an, efter vi har skyllet ben og taget en stikken af, og han står egentlig bare lige og spiser noget frokost. Og i mellemtiden vil jeg begynde at hente alt hans ting, og jeg vil lige få faret her efter jeg er mudet, fordi det har ikke lige fået gjort endnu. Så. Jeg har spist sin frokost, og jeg har hentet alle ting, og nu vil vi begynde at stige. Stadig ned mod Hvidehuset. Ej, der var en rest. Fuck. Ikke glid. Jeg tror, han skal skide. Eller hvad? Oh. Eller ikke? Nej.
er vi lige blevet færdige med at ride. Kom tilbage i stallen. Og Plisland var sådan der virkelig frisk, og han var oppe på duberne og sådan noget. Men han kom ned og gå rigtig godt til sidst. Og ja, vi fik desværre ikke noget video, da der var sådan andre mennesker i ridehallen, og det blev sådan lidt besværligt. Men ja, det håber vi bare for at få en anden dag. Så nu vil jeg lige sætte ham af, og så skal vi egentlig tage hjem af.